Hvad siger Kim? Og hvad siger dommeren? Det er jo næsten det vigtigste. Rasmus, der er ild i det. Ild, der er ild! Martin Langballe, tillykke med sejren. Du er simpelthen kæmpe verdensmester i kæmpe hånd, venner, og tak fordi I ville være med til at holde det her lidt
Dommeren de siger, at ham Kim han skal have en sidste chance. Prøv lige at se, om han kan blive trukket fri. Kim han siger nej tak, han skal ikke nyde mere. Han har fået rigeligt. Nå, jamen så er der kun Martin Langballe tilbage. Stort tillykke med sejren, Martin. Til at sige tak til Frøstrup og Hanslunds brandvæsen. Tak fordi I havde tid til at komme herned. Vi kunne godt tænke os at se Martin Langballe og Kip og Nikolaj heroppe til præmieoverrækkelse. Præmieoverrækkelse, den foregår lige herovre på hjørnet.